noget jeg øver mig selv på, det er at forestille mig en anden fremtid, end den vi ser ind i nu. Altså forestille sig, hvordan ser det ud, når vi har lavet den grønne omstilling. Hvor meget natur får vi? Hvordan ser vores hverdag ud? Hvor får vi energi fra? Hvor får vi mad fra? Hvis jeg lige pludselig tror jeg også på, at så tror jeg også på, at det er muligt at nå derhen, hvis jeg godt kan forestille mig den fremtid. Når vi snakker om klima, men også snakker om arter, der uddør, så skal man tænke det sammen. For eksempel, når vi omlægger vores landbrug til noget, der er godt for klimaet, så samtidig giver os plads til naturen. Når vi stopper med at hive olie op af undergrunden, så stopper vi med at smadre det økosystem, der er ude i havet, samtidig med, at vi kommer over på en anden energiform, der er bedre for klimaet. Den måde, vi lever på i vores samfund, det påvirker nogen på den anden side af jorden. Fordi klimaet er jo ligeglad med, om det er i Skandinavien, at vi udleder drivhusgasser, eller om det er på den anden side af jorden. Det går egentlig ind i den samme pulje, så når vi forbruger helt vildt, eller vi hiver olie op af undergrunden, så påvirker det direkte folk i det globale syd. Og jeg tror, at den kobling er der mange af jer, som rigtig tit glemmer, at den eksisterer. Hama
de gange, hvor jeg får mest håb og mest energi, det er, når vi holder en stor demonstration, og man så ser alle mulige mennesker møde op og støtter den her klimademonstration. Altså vi ser småbørnsfamilier, vi ser pensionister, vi ser unge. Det der med, at du har alle aldre præsenteret til sådan en demonstration, det giver mig virkelig meget håb, og man kan samle rigtig mange mennesker til det.